Godmorgen alle sammen. Vi er på vej ned til bussen. Vi skal ind til vuggestuen. Så lad os komme afsted. Vi har ikke så travlt, vi er stille og roligt. Vi er god tid i dag. Så intet hastværk. Jeg er træt. Vi kom til bussen, mand. Lige inden vi skulle af, så rejser jeg mig op jo, fordi jeg sidder nede der, hvor man kan holde med barnevogn og klapvogn. Så rejser jeg mig op og skal til lige til at gøre den løs barnevogn. Så hamrer han bare bremsen i den der buschauffør der. Så jeg bare sådan, er lige ved at falde ned over Freja, men jeg når heldigvis lige at tage mod med hånden. Fuck, mand. Altså, nogle gange så tror jeg, at de der, ja, selvfølgelig, altså de er fucking stive, man. Mange af dem, de er ikke alle sammen selvfølgelig, jeg generaliserer ikke, men fandme nogle af dem, der laver nogle sindssyge manøvrer nogle gange, man. Den der bus der, altså jeg kan ikke engang finde noget at køre bil, så jeg skal ikke stå og sige, at jeg kører bedre bus end dem, men nogle gange så tror jeg ikke helt, de tænker over, at mange af dem, der er nogen, der står op og, men det er bare, altså, busser i det hele taget, det er fandme kogeren, men vi kom levende frem, stort set, og nu skal vi op og aflevere hende her i vuggestuen, så hun kan komme op og lege med sine venner. Og jeg skal ind og finde ud af, hvor jeg lige kan sidde og redigere. Jeg vil lige sætte mig her, Freja, hun er blevet afleveret, og så vil jeg få redigeret og sådan noget. De her hørebøffer her, dem har jeg haft på. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg har dem på, fordi de ikke engang slår til. De varmer bare ørerne rimelig godt. Det er altid dejligt der. Ja, men jeg vil få drukket noget kold kaffe, og så vil jeg få redigeret. Så ses vi lige med igen nu. Nu er den snart ved at være op videoen, så jeg synes, jeg har taget, der er stadig en kvarter tilbage. Så har taget en halvanden time at lægge op, fordi jeg laver netdeling på mobil. Fordi der er sådan noget gratis internet, men det er jo ikke godt til at lægge op med. Så jeg bruger netdelingen, der er 4G, men jeg tror altså, der er allerede en gal, fordi halvanden time, det plejer at tage et kvarter at lægge op med 4G. Så ja, jeg ved ikke lige, hvad der sker, men nu er den op om et kvarters tid. Og så har der gået halvanden time, så nu er klokken 10 minutter over 1. Og så tror jeg, vi prøver at smutte op til Mathias og dem, når den er lagt op. Har jeg også stenet her længe nok. Nu har jeg ikke spillet Pokémon Go i meget lang tid, fordi jeg ligesom mistede, så du har faktisk ikke noget fedt over det, men jeg synes jeg. Men jeg har lige set, at Ditto er blevet addet i spillet nu. Så Ditto, jeg synes lige, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan fange den. Men det er så svært sagt end gjort. Men jeg er på vej op til Mathias og dem nu. Og så, ja. Så må vi se. Jeg tror ikke rigtigt, jeg får lavet noget. Jeg er ved at falde i søvn. Imens jeg var i gang med at rendere ud og lægge op på YouTube, der var ved at falde i søvn på Barrasso der, så nok bare gør jeg lige, hvis jeg lige får en halv time på øjet, hvis jeg endelig får det, at det så er på Mathias, i stedet for inde på Barrasso, altså jeg er helt kogt ud, så nu vil jeg smutte op til dem, se hvad de er ude på. Jeg læser forresten, der var mange af jer, eller der var en del af jer, der skrev sådan, når du siger gå op til Mathias og dem, hvad er det? Hvem er dem? Hvem er dem? Er der nogen, der har lagt mærke til, hvad han siger det? Og Mathias er min kammerat, så jeg tager op til ham, men han bor i et bofællesskab, hvor der bor andre mennesker også, der hvor han bor. Altså de har også et værelse med og sådan noget, så det er derfor, jeg siger, og dem. Også fordi, at jeg er jo venner med de andre, og jeg snakker der med dem og sådan noget.
Men når jeg bare, altså det er bare for at sige, i stedet for at sige, ja nu tager jeg op i bofællesskabet, så tager jeg, siger jeg bare, nu tager jeg op til Mathias og så dem, fordi de er derovre, altså de bor derovre, det er derfor. Men ja, det troede jeg folk havde forstået, at det var sådan det var, men det er det. Det er sådan det skal forstås. Så nu går jeg op til Mathias og dem. Helvede mand, det er svært end som sagt. Åh, for helvede, fanger den aldrig. De siger til dem, der ikke spiller det mere, eller aldrig har spillet det, det er fordi, at de to Pokémon, det er, den gemmer sig som nogle af de andre, så man skal fange de andre, og så forvandler den sig til den igen, tilbage til den, som den er, når man har fanget den. Så man skal fange lige en små dorte Pokémon her for at få det skide smart, så har de bare... Så de har haft Ditto der i baghånden, så sådan, og når folk ikke gider spille det med, så smækker bare den ind. Hold kæft, mand. Der gik godt nogle rygter om, at det var nu her, de ville begynde at smide ikke trading, men ja, fix deres, den måde, man skal track sådan Pokémon ned, for det er stadig ikke fikset, kan jeg se. Og jeg har altså ikke spillet det i, hvad? 2 måneder eller sådan noget, hvis det kan gøre det. Ej, er det langt? Det lyder bare som sygt lang tid, 2 måneder. Men det kan sagtens passe. Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg tror aldrig, jeg kommer til at spille det igen. Så skal de både komme med trading og altså alle mulige fede opdateringer. Og de har bare ikke engang formået at opdatere det og fikse de små ting. Jeg var ikke forestillet, at de ruller sådan en kæmpe en opdatering ud på en gang. Det hele det kommer, men hvis det overhovedet kommer, der er ikke kommet noget rigtigt. Nå. Ja. Er du glad for det? Ja, fandme ja. Så er vi på vej ned til vuggestuen for at hente Freja. Jeg tror, jeg har sovet. Jeg fik lige sovet en halv time, tror jeg. Sammenlagt i hvert fald. Ja. Det var meget rart, fordi jeg havde fandme sat alarmen til klokken 6 i morges. Og jeg så lige snusede 20 minutter, og så stod jeg op, og så vækkede jeg Freja klokken 7, så jeg var lidt træt. Men da jeg nu er forhindret, og nu skal jeg lige hjem, eller ikke hjem, nu skal jeg over og hente hende, så vi kan komme hjem. Min lampe der, jeg har normalt op på kameraet, det er gået død for strøm, så jeg skal faktisk lade op, når jeg kommer hjem. Så jeg siger lige hurtigt, at vi er kommet frem. Jeg vil gå hjem og varme noget mad nu. Husen, de var helt mærkelige, så det blev rimelig sent. Det er helt mørkt udenfor. Eller det er lige herude, så jeg vil bare lige sige, at vi skal hjem, varme mad, og, det, og så ses vi senere. Her, nu siger jeg bare lige her, hvor der er lys. Så vi ses lige med igen. For helvede, mand. 10 minutter i 10. Wow. Freja, hun ligger og sover. Jeg har lige smurt hendes madpakke til i morgen. Den er lige lagt i kummefryseren, skulle jeg sige. Den er ikke, den er lagt i køleskabet. Og så... Ja. Jeg har lige skrevet, jeg tror, jeg skal skype med Rasmus nu her. Bare lige griner ham på, så vil jeg drikke noget Fanta Exotic. Jeg har åbnet den, men det er fandme længe siden, man har fået den her. Det er for sjældent, man mødes med den. Det er det sgu. Det er en speciel solovand, men den er fandme også rødere nok. I visse grænser. Man skal ikke have alt for meget af den. Føler jeg ikke. Man kan godt lige drikke sådan 2 liters der, så... okay. Det kan være, at jeg lige vender tilbage lige om lidt igen. Jeg ved ikke, at... Det er ikke, fordi jeg regner med, at der sker noget sønderligt vildt. Jeg er stadig ikke faktisk dit, du. Hold kæft, mand. Nå. Jeg vender tilbage. Nå, jeg tror, jeg slutter vloggen her for i dag. Vil du sige farvel, Rasmus, til dem? Ja. Hvad siger du? Jeg fortæller jer noget derude. Dengang jeg var lille. Yes, vi ses i morgen. Hej hej!